Emilie. Hvorfor har lærerne chips på lærerværelset? Vi må ikke spise chips. Ja. Ja. Laver alt det, man ikke må. Ja. Men Emilie, hvad er det, du laver? Shit, mand! Hvad så? Hvad er det? Hvad så? Kom on, Emilie, hvad er det? Det er Julius. Lad mig se. Nej, okay. Kære dagbog. I dag skændtes vi igen. Jeg tror, at det hele handler om Emilies... Hvad handler om dit hvad? Ikke noget. Hvad fuck var det? Slap af, det er bare en kat eller noget. Sikker. Seriøst, skal vi ikke lade være med det her? Det skal vi ikke bare lade være. Har jeg jo ikke nogen. Men døren var slukket før. Hvad i helvede laver I her? Gider I godt skride? Ikke skal du selv skride. Så er det søskende kærlighed, så det gør noget. Vi er fandme ikke i familie. Det skulle ikke min skyld, min mor valgte at give sig med hendes skvat af en far. Hold da kæft! Nu stopper I begge to. Hvis vi bliver opdaget, er der ingen af os, der kan være her. Vi skal bare øve, og vi er ligeglade med, hvad I skal. Ja, det er fint. Kom nu, Emilie. Jeg kommer bare. Det er fucking derfor, jeg ikke gad være hjemme hos os. De har jo ikke engang opdaget, at du ikke er der. Hun er bare så pisse irriterende hele tiden. Lad nu bare hende om det. Kom nu, lad os øve. Okay. 3, 2, 1, nu. Nobody sees. Nobody. Fuck hende altså. Hvad så nu? Der skal ske et eller andet. Hvad med ånden i glasset? Nej, det er så scary, det har jeg ikke lyst til. Hvorfor? Er du da bange for T.H. Jensen? T.H. Jensen. T.H. Jensen. Ja, T.H. Jensen. Han hængte sig selv nede i 6. klassen. Han har måske siddet der, hvor du sidder lige nu. Det er løgn. Nej, den er god nok. Han blev så træt af elendig stil, at nu går han igen her om natten, fordi han hader børn. Kan han lugte cirutterne? Giv mig et glas. Kom så. Er der nogen i glasset?
Er der nogen i glasset? Leger Jørgen i glasset? Vi leger ikke. Okay. Kan du finde den? Skal I være med? Ja, det er en eller anden tåbelig regel, og man skal være 8, for det virker. Det ser sjovt nok ud sammen. Er der nogen i glasset? Er der nogen i glasset? Hvem kender du? Elle. I. Elle. L. E. P. E. Fuck dig, Julie! Hvad har jeg nu gjort? Hvem er Lille Piv? Hvad så latterlig? Jeg siger, jeg ikke gjort noget. Men fuck er lille piv. Hvis et eller andet, hendes far kaldte hende, da hun var lille. Ej, kom nu herhen, lille piv. Du er så latterlig, Julie. Så latterlig. Det er nok bare en sikring. Jeg fikser den. Så slipper jeg også for alle de latterlige beskyldninger. Du så gå hen til telefonerne, der er lys i dem. Ja. Mener du? Kom nu, lille piv. Hold kæft. TJ, Lulu, Nelly, hallo? Julia? Hallo?
Der er ikke nogen. Det er nok bare et forkert nummer. Strømmen er sikkert kommet igen. Pæren er nok sprunget. Det var pigerne, der lavede telefonfis, sikkert. Du har nok ret. Bare drop det. Emilie? Det er til dig. Hallo? Hvad sker der? Vi er lidt efter jer. Hvorfor skreg I? Hvad laver I? Hvor har I været? Hvad er der galt? Kom, skal vi gå ind og sove? Jeg er altså vildt træt. Emilie, kom lige. Ja. Comme un enfant.